og Bue var vel noget af det mest succesfulde radio, der er blevet produceret i hvert fald i Nordjylland, det, ikke? Det sker ikke, men jeg kan konstatere, at vi havde en vis succes og gennemslagskraft, så det er jeg jo nødt til, selvom jeg er så assimileret, hvad hedder sådan noget, assimileret nordjyde efterhånden, at jeg ikke rigtig kan finde ud af det, og anerkende, at jo, der var, vi havde nok gang i et eller andet, ikke? Altså, mm-hmm. Det der er vigtigt at sige der, det er, at det er jo igen sådan noget, som ikke bare lige opstår, fordi at Niels og jeg, vi er pissedygtige, eller hvad det nu kan være, at det mere er en lang, altså en kæmpe sådan, mængde omstændigheder, der falder sammen på den rigtige måde. Der er selvfølgelig altså, det, vi ønsker at gøre, og jeg tror egentlig, at noget af det, der lykkedes for os, det var den måde, vi startede på, var faktisk heldig. Forstået på den måde, at vi ville gerne arbejde sammen, men kunne ikke rigtig få lov til det, og så på et tidspunkt, så vores daværende chef skal stoppe, og så ligesom sådan, du ved, det sidste nærmest på vej ud af døren, så siger han, så prøv da, ikke også? Og sætter os ligesom, han har set det der, det kunne godt være, det kunne da godt være, de skulle prøve det der alligevel. Og det betyder, at vi faktisk har en enorm frihed til, da vi starter, og vi sætter os sammen, og så laver vi det, som alle danske virksomheder jo også har gjort, uden at vi sådan rigtig ved, at det er det, vi gør, nemlig vi laver faktisk vores eget lille værdigrundlag, og vi laver faktisk også sådan en vision for, hvad det er, vi gerne vil. Det er de ord, jeg har sat på det i dag. Dengang, så var det mere et spørgsmål, om vi sad med nogle kopper kaffe, og så satte os på toppen af Hvide Hus, og prøvede at se, hvad er det store mål? Hvad vil vi faktisk med det her? Og det definerede vi så som værende verdensherredømmet. Det er klart. Ja, men det var mere det der med, du ved, det siger noget om, at så vil man ikke bare lave et godt program, man vil faktisk man vil kæmpe sig i gang med et eller andet, og vi vil faktisk gå rimelig langt for at få det her til at blive mm-hmm. til noget. Ikke? Mm-hmm. Og samtidig så satte vi to værdier på, som var ærlighed og passion. Fordi vi ville ikke, der var nogle ting, vi ikke ville gå på kompromis med undervejs. Og det var bare fantastisk, at vi havde det, da vi så senere hen stod i det. Fordi der var faktisk nogle gange, hvor du ved, man kunne godt springe over, hvor et gære var lavest, eller vi kunne benytte det her, men det var lidt imod vores værdier. Jamen nej, det, så skulle vi ikke det. Mm. Og det tror jeg faktisk var med til at gøre noget. Men derudover, så var der så på et tidspunkt, så får vi en chef, som er sindssygt dygtig i forhold til branding. Vi får en kollega, som er overdrevet stærk på events. Vi får, du ved, vi har folk omkring os, som er sindssygt dygtige til musik og styring og alt sådan noget. Så vi har jo et helt hold, som sørger for, at når det, der så kommer ud af højtaleren, det der helt støbte, som folk ikke tænker over, er klart. Den der færdigbagte kage. Mm-hmm. Hvorfor er det egentlig, der er så mange dele, der passer godt sammen her? Jamen, det er der faktisk rigtig mange ting, mm-hmm. der er med til at gøre. Mm-hmm. Hvordan har du så brugt den erfaring til de projekter, du har lavet efter det? Hvor meget har det blevet det opskriften på det, du faktisk har gjort efterfølgende? Altså, det der med at vide, at der er nogle ting, du ikke skal gå på kompromis med. Noget med det der, med den der vedholdenhed i at flytte nogle ting. Og, altså, jeg synes, rigtig mange af indsigterne er faktisk taget med videre. Jeg tror, det er jo forhåbentlig sådan, at nogenlunde, altså, hvis vi skal gå efter at finde opskriften på, hvordan bliver man et, skal vi kalde det, et menneske, der er lykkedes lidt, så tænker jeg, at det er noget med, at man er blevet klogere undervejs. Mm-hmm. At jeg rent faktisk har taget noget af det der med, jeg har lært undervejs, så de der fejl, de der bjørnefælder, jeg har sat fødderne ned i, dem kan jeg faktisk godt huske stadigvæk, mm-hmm. så dem prøver jeg at gå en lille smule udenom, eller blive bedre til at se på en ny måde. Ja, det er meget aristokratisk. Så det der refleksion, tror jeg, er ret væsentligt at tage med sig. Ikke? Jo,